Velkommen til, skulle jeg lige sige, til Clan Rosas træklatringsarrangement, som vi holder i dag. Vi skulle finde på noget sjovt at lave, og så besluttede vi for, at klatring af en eller anden art, det måtte da være optimalt. Så man får lov til at bruge nogle kræfter og more sig lidt samtidig. Og det bliver altså til, vi snakkede både om træklatring og om klatring på klatrevæg og hvad ved jeg, men nu har de gode arrangører skaffet en fyr, der har styr på træklatring, og derfor bliver det til det. Så lige nu er Kirsten på vej op i træet. Det er relativt svært, kan jeg så afsløre. Jeg kom ikke selv så langt, men det er meget sjovt at prøve sig selv lidt af. Så ja. Voksne kan også finde ud af at lege. Og man må gerne undlade at have tørklæde på, hvis man kan. Det vil man ikke. Jeg har mit vilje taget mit væk, men det er ikke særlig træt. Absolut ikke deroppe uden lidt Så er det en snowboard-støt. Nej. Jeg skal godt klare det der. Jeg flytter mig lige fra den gren. Og det er ikke så helvede, hvor det synes det der. Føler du også det ræb her? I am impressed already. Ej, jeg synes faktisk, det går ret godt. Jeg kan godt se, at Christian har lidt mere pondus, end jeg regner med at have. Du ser godt ud, det er det selv. Nej. Ej, nu er du jo også bare en lille nips i forhold til ham. Det er fantastisk. Har du så selv klatret derop, uden nogen at holde øje med dig? Er der nogen, der holder øje med mig? Nej. Det er rigtigt. Det synes jeg faktisk også er relativt hyggeligt, ja. Så det jeg er meget glad for. Der er nogen, der lige til at tage herover. Så. Det er godt. Det er simpelthen service, det der, Kirsten. Er det nogenlunde? Er den på stranden, skulle vi sige? Nej, dog ikke, men bare lidt, om vi var oppe på top, eller bare lidt.